Jeg tror godt, I kan regne ud. Er det blevet til endnu en julevideo? Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen tilbage til min beauty-kanal. Jeg har gået lidt med en idé i noget tid, fordi jeg så en TikTok, som viste noget, jeg synes var ret sjovt. Det var nemlig en pige, som lavede sig til et juletræ, kan man godt kalde det lidt. Hun lavede i hvert fald en masse sådan dekorationer på sig selv, og lavede sådan en lyskæde i sit hoved og alt muligt. Jeg kan lige sætte sådan noget af det ind her. Og jeg synes simpelthen bare, det var så sjovt, at jeg tænkte, at det vil jeg simpelthen også prøve at lave. Derudover vil jeg bare sige glædelig jul til jer. Det er jo den 24. december i dag, og det vil sige, at det er juleaften. Så jeg håber, I får en mega god juleaften og passer på jer selv. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg i dag vil prøve på at lave mig så det her juletræ, så jeg synes, I må også til at komme i gang. Jeg tænker sådan første step, vi skal være, at lige skal have lidt øjenskygge på, der ligesom skal med til det til, for det putter hun også på. For det ikke skal være løgn, så efter jeg havde filmet min Too Faced video med det her julemakeup, så fandt jeg en ny af de her, som de også har lavet. Og det her, det er sådan en med sådan en lille isbjørn-agtig. Jeg ved ikke, om det var mig, men jeg føler bare, at jeg samler på de her ting, så jeg var bare nødt til at have den her også. Også fordi de farver, der her i, var ligesom sygt flotte også, synes jeg. By the way, så har jeg også lavet julenegle. Jeg synes virkelig, de er blevet så fine. Sådan juletræ. Det passer jo perfekt til den her video, kan man sige. Men jeg tænker, at I bare vil åbne den her op. Det her sæt her var egentlig bare ligesom det andet sæt her. Det er bare lidt anderledes. Det er overhovedet ikke det, den her video skal handle om. Jeg tænkte bare, at jeg ville vise det alligevel. Her er der den der Too Faced Better Than Sex Mascara. Hvorfor er det, jeg siger mascara? Det er fordi, jeg tror, jeg er sådan en amerikansk YouTuber, der lige sidder og laver noget. Og så er der altså en lille sådan highlighter blush palette her. Og så er der selvfølgelig også paletten her, som jeg bare synes er sygt fin. Jeg synes bare, der var mange flotte, sådan meget glitteragtige farver også. Så jeg tænker, at jeg bare vil lægge noget nu. Jeg tænker måske, at det skal være sådan lidt lyserødt-agtigt. Altså det føler jeg bare alt det, jeg vil lave lige for tiden af. Vi tager den her, der hedder Boxes and Bows. Og bare putter sådan i min crease. Altså det her øjenskygge, du kan blive overhovedet ikke sådan noget særligt, fordi det skal bare være der for ligesom at vise essensen af, hvordan det her juletræs-look skal være. Jeg er lidt spændt på, om jeg overhovedet kan finde ud af at lave sådan noget også. Men jeg synes bare, det er så sygt sjovt ud. Jeg prøver lige at tage meget minimalt af den her, der hedder Nutcracker. Den er meget mørk, men det er bare fordi, jeg synes lige, der skal lidt sådan definition i alt det her. Jeg tænker ude i min sådan outer corner, eller hvad man siger, der tager jeg den her, der hedder Candy Cane. Det passer også godt til min ørering med sådan noget. Nu kører vi altså bare et lyserødt look igen, det må jeg så lige leve med, at det er åbenbart bare lige den ting, jeg er lige vild med for tiden. Og så tænker jeg egentlig bare, at jeg tager den her, der hedder String of Lights, som er sådan en meget glitter shadow, og bare putter på. Ej, hvor er den smuk. Prøv lige at se. Ej, jeg er virkelig imponeret over den her farve her. Jeg synes virkelig, den er smuk. Jeg tænker egentlig bare, at det her det lige sådan, er det færdigt for mine øjne, fordi der skal ikke rigtig være sådan noget specielt derpå, synes jeg ikke. Så jeg tænker lige, at jeg tager en mascara på. Altså jeg vil sige, hvis man vil kaste ud af at lave sådan et det her look her, som jo er et juletræs look, kalder jeg det jo, så kan man jo lægge enhver form på øjenskygge, og man kan jo også helt lade være med at lægge øjenskygge jo altså. Det er nok ikke lige, fordi det er det her look her, jeg kommer til at tage på ud i offentligheden, kan jeg sige, bagefter, når jeg er færdig. Det er måske også bare mig, men sådan, jeg synes jo, det er vildt fedt, det der med, at man make-up bare kan sådan lave alle mulige sådan crazy ting. Det glæder mig også til at høre, hvad jeg har fået i gave, det må jeg lige skrive. Okay, det kan jeg selvfølgelig ikke skrive nu, men en eller anden video, så må I lige skrive, hvad I får i gave nede i kommentarerne eller sådan noget. Eller måske I kan skrive, hvad jeg ønskede jer, hvad I sådan håber mest på at få i gave. Jeg har en højtaler, jeg virkelig, virkelig håber på, at jeg får. Hvis jeg ikke får den, så køber jeg den selv. Men jeg kunne bare lige forestille mig sådan en til min far, han kunne finde på at give mig den. Og nu laver jeg lige med hul i min øjenbryn med noget her, fordi jeg havde så lige glemt at gøre. Nu kan jeg fortælle jer, at vi er nået til det allermest spændende ved det her. Jeg har simpelthen samlet en masse forskellige eyeliner. Jeg har både nogle, der er farvede eyeliners, og så også nogle sorte. Så jeg egentlig bare tænkt mig at prøve at følge hende her TikTok, og ligesom prøve at se, om jeg kan finde ud af at gøre det her også. Den første streg, hun sådan laver, det sådan herfra og ned, så det tænker jeg også bare, at jeg vil prøve at gøre. Okay, det er måske så nemt at gøre det her. Okay, og så laver hun en herfra, der går hen over læben. Lige så snart hun har lavet de her to streger, så begynder hun bare at lave sådan nogle små dutter på. Så det gør jeg da også bare. Ej, ej, ej. Det er jo helt skørt det her. Men hold kæft, hvor er det også fedt. Måske den skal gøre lidt mere spids i det. Hvis I forstår. Åh, det bliver svært det her, føler jeg. Jeg føler, det går vildt godt. Hvor er det her sjovt, seriøst. Så laver hun en her lidt længere ned også. Den kan man så næsten ikke se, den her. Jeg føler godt, man kan se den sådan en lille bitte smule. Og så skal der selvfølgelig også laves nogle hernede. Så de første bliver meget pænere, end dem, jeg er i gang med at lave nu, synes jeg.
Jeg har faktisk også lige fundet ud af, at jeg har en rød eyeliner. Jeg tænker, jeg vil lige at lave en mere af de lyserøde her. Ej, nu begynder de bare at blive sådan grimme og tykke, dem jeg får lavet. Miu. Jeg ved ikke, om vi skal prøve med den røde også. Okay, den er meget svær at gøre det med, fordi det er sådan en liquid liner, eller hvad man siger. Jeg tænker egentlig bare, så laver vi lige en lilla en her også. Jeg laver også lige en grøn en helt herude. Ej, hun laver mange flere, end jeg har lavet. Ej, jeg laver sgu da også flere, så. Så skal der bare masser af de her på nu, så. Det kommer bare til at se vildt dumt ud nu, fordi jeg har lavet dem sådan forskelligt. Men altså, det, altså, juleting hænger jo heller ikke altid lige helt alligevel. Kommer der også lige en blå mere her. Altså, jeg må da have en gul eyeliner også, eller sådan noget. Yes, sir! Så overvejer faktisk lidt at fjerne den røde, derfor synes virkelig, den er grim. Det gør jeg altså lige, tror jeg. Prøv lige at se, men nu er det næsten at se, der har været noget rødt der. Jeg ved, hvilken farve, hvis jeg tager og bruger der. Som er helt udtørret. Okay, jeg har en anden gul. Jeg fandt en ny. Nu prøver vi lige med den gule her. Altså, det havde jo heller ikke været rigtigt, hvis der ikke var noget gul med. Så skal der også have en gul ind heroppe, så. Where to put it? Ej, nu synes jeg, det blev vildt godt med den gule, der kom ind. Den gjorde lige det hele meget bedre. Hun tegner også sådan lidt hvidt ind i dem alle sammen, så jeg tager lige den her hvide eyeliner her, jeg har, og lige... Gør det samme som hende. Så jeg tænker egentlig bare nu, at jeg er færdig som et juletræ. Lige lidt lipgloss på. Sidst men ikke mindst skal vi selvfølgelig have kronen på værket. Yay! Nu kan jeg officielt kalde mig for et juletræ, åbenbart. Det er også enden på den her video her, så håber jeg, at I bare sindssygt meget kunne lide at se med. Og jeg synes, det var sjovt at se. Jeg synes i hvert fald, det var vildt sjovt at lave, og lidt en udfordring for mig også, hvilket var mega fedt. I kan lige sådan se, hvordan det færdige resultat er blevet her. Jeg føler, det er ret sejt. Men jeg vil egentlig bare ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul, og jeg håber, at I har det mega godt, og ses bare igen i min næste video. Hej!